Efternavn vil han ikke have frem. Nikolaj læser HF, enkeltfag i matematik, dansk og engelsk, mens han afsoner sin straf. Jeg har fået en ordentlig gæld af samfundet i forbindelse med min dom, så jeg er nødt til at få en høj uddannelse, så jeg kan få en høj løn, når jeg kommer ud, så jeg har råd til at betale den. Nikolaj er 27 år uddannet cykelmekaniker. Han sidder inde for mord. Dommen lød på 12 år. Han afsoner knap de 4. Hvorfor tog han et andet menneskes liv? Men han har været træls igennem en længere periode, og så blev jeg sgu træt af ham. Så stod jeg lige pludselig med et lat gevær i hånden, og han sad og var irriterende, så kom jeg sgu til at skyde ham. Så. Var du under narkopåvirkning, eller? Nej. Altså, jeg røg en enkelt joint på det tidspunkt. På derværende tidspunkt, der røg jeg meget sjældent, så det var ikke sådan. Var det en kammerat? Ja, det ved jeg ikke, altså. Vi kendte ham jo, og har kendt ham i 1,5-2 år. Så sådan en rimelig kammerat var vi der. Vi drak der rimelig tit sammen, så. Hvad har han så lavet af fejl i dine øjne? Jamen, altså det... Kan ikke lide at tale dårligt om de døde. Altså fortjent at dø, synes du? Det var måske lige grov nok, men altså... Har du fortrudt? Nej, ikke sådan. Altså... Jeg ved ikke, hvad man skal sige. Fordi normalt, om han laver sådan noget dumt, så er det vel, at man angrer. Jo, men altså, jeg ved ikke. Det meste, jeg fortryder, det er, at jeg skulle spille lidt 12 år for det. Altså, så... Havde man kunne slippe afsted uden at blive dømt, jamen så havde jeg sgu ikke haft noget imod det. Hvis det havde været i et uland, så havde du fået hovedet hugget af, måske? Det havde jeg, ja. Jeg er glad for, at det er i Danmark, jeg bor. Der er vi lidt mere humane, jo. Havde det været fortjent, hvis du havde fået hovedet hugget af? Altså, det havde det jo et eller andet sted. I mange andre lande, der er det jo øje for øje, tand for tand, ikke? Så du er heldig? Det synes jeg. Jeg betragter mig selv som heldig, at det er Danmark, jeg er født.